Altså, jeg er lidt ude i, at vi tager en Montrachet, ikke? Det synes jeg. Montrachet er... Du har ikke 2002, ikke? Den kan jeg ikke skaffe, desværre. Er det rigtigt? Ja. Den er altså god. Men så må vi jo nøjes med 2001'eren jo. Poulinier Montrachet 2001. Couchet de Riz fra 2001, vil jeg sige. Det er også et rigtig godt valg. Ja, det er også en dejlig vin. Yes, den tager vi. Godt. Tak. Så bliver det den. Ja, det lyder fint. Fandme en dejlig vin. Fandme en dejlig vin, mand.